Var der ikke noget med en lille kontrovers der mellem en af de nominerede med noget vedmel eller et eller andet? Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til kanalen og til en video, hvor vi skal gå over mine stemmer til Simba-prisen. Ja, der er 17 dage tilbage, 10 timer, 58 minutter og 4, 3, 2, 1. Det hedder simpelthen Simba-prisen nu. Dengang jeg var ung, der hed det jo Guldtuben. Men nu er det åbenbart Mufasas søn, der har overtaget. Det første punkt, det er årets virale hit. Prisen årets virale hit går til den danske content creator profil, som i det seneste år har skabt det bedste og mest iøjnefaldende værk på de sociale medier, som er blevet set og delt mange gange. Og der må jeg jo være ærlig at sige, der er jeg allerede røget lidt ud. Så jeg kender faktisk ikke Jon Vejlemand, i Rose. Ja, okay, det er egentlig bare dem. Der er noget Rover Freestyle. Men jeg kommer simpelthen til at stemme på, jeg ved ikke engang, hvordan man skal sige det, men Broliver. Jeg har set hans cykler for, hvad siger man, Børkop til Sahara Larsson. Det synes jeg var en super, super fed serie. Altså mega nice. Så det er min første stemme. Det næste, det er årets sjoveste creator. Prisen årets sjoveste creator går til den danske content creator, der med sit indhold på de sociale medier har underholdt og fået os til at grine allermest det seneste år. Og igen, der er... Jeg kender faktisk ikke crew. Jeg har virkelig ikke fulgt med, kan I nok høre. Jeg underviser jo i skating i en skatehal, og jeg har hørt nogle af de børn, jeg underviser, nævne dem. Men vi har Sinan. Er det Singo Dingo? Det er okay. Og så har vi simpelthen Max Mønster, Mathias Bak og Johnny Gade. Jeg er jo en all-time classic fan af Johnny Gade, men jeg synes også, Mathias Bak har lavet nogle rimelig gode TikToks, rigtig sjove. Men jeg synes også, Max virkelig har lavet nogle sjove videoer, så den går sgu til Max, tænker jeg. Årets food creator. Jeg ved i hvert fald, hvem det ikke skal være, og det er altså Kasper Drømme. Det er jeg simpelthen, jeg er ked af det. Jeg er ikke med på Kasper Drømme-vognen. Og jeg tror faktisk, jeg er nødt til at stemme på Jakob Jørsholm, fordi han er en fellow farm-dreng. Jeg tror faktisk også, jeg har filmet Jakob lave parkour for sådan 100 år siden. Ja, det bliver jeg nødt til. Shout out to Jakob Jørsholm. Årets parent influencer. Det er ikke lige det content, jeg følger mest med i. Jeg havde faktisk troet, at den der kanal Sanneville Family eller et eller andet havde været der, men det er de ikke. Show you videos every day. Jeg kender dog mor og far Mønster, som jo er, altså virkelig har skabt nogle børn, som har underholdt os meget på dansk YouTube. Det skal man næsten have lidt respekt for, ikke? Så jeg tror sgu, det bliver mor og far Mønster, der er årets parent influencer i min bog her. Årets iværksætter. Der er også nogen, jeg ikke kender. Gustav Toft. Bingo, det er ham, der har lavet noget med Johnny og Elgiganten, ikke? Igen har vi Jakob Jørsholm. Lakserytteren har ikke fulgt så meget med i, men Lou Living. Uha, hvor har jeg lavet meget sjov med Lou Living her på kanalen i tidernes morgen. Jeg synes næsten, jeg skal gå til Lou Living. Jeg synes fandme, hun er sej, altså. Der var lige voice crack der. Der gik jeg helt i teenage mode. Ej, Lou Living, hun skal sgu have årets iværksætter, synes jeg. Årets beauty creator. Og jeg har jo valgt ikke at stille op i den her kategori i år. Søren, du kan jo lige vise billedet om, hvorfor jeg nok burde vinde den. Men altså, lod mig holde tilbage og lade de andre her komme til. Den går altså til den danske content creator, som med sit indhold på sociale medier det seneste år har været med til at fremhæve enten indre skønhed og eller ydre skønhed. Okay. Og jeg kender ikke en eneste af dem. Hvis alle de her søde mennesker har på en eller anden måde fremhævet indre og eller ydre skønhed, så synes jeg, at de fortjener at vinde. Så vi tager den altså sådan her. Sådan bliver det simpelthen bare. Nummer 2. Så tillykke med det, Signe Krav. Og jeg ved godt, jeg burde gå ind og tjekke alles content ud og virkelig gå i dybden med, hvem jeg stemmer på, men det har jeg simpelthen ikke tid eller overskud eller lyst til. Den næste er årets gennemførte indhold, og det går til den danske content creator, hvis indhold det seneste år har skilt sig mest ud på de sociale medier ved at være gennemført i sit visuelle udtryk, stil og eller kvalitet. Det var en lang sætning, synes jeg. Men vi har altså igen en, jeg faktisk ikke kender, Agnes Marie Frey. Det er sgu ærgerligt. Jeppe Ølgaard, Christine Slot, Rasmus Brohave, Sonja Lovdal. Ej, men altså, jeg har jo faktisk kun set
Rasmus Bohave og Christine Slot det sidste års tid i ny og næ. Men jeg har også ret meget respekt for Sonja Lovdahl. Men jeg tror den går til Christine Slot. Jeg synes, det er fedt, det der livet på gården. Det, ja. Hun får en, og så må hun dele præmien med sine grisebasser. Den her er interessant, synes jeg. Årets brug af stemme. Prisen Årets brug af stemme går til den danske content creator, som det seneste år har formået at bruge sin stemme på de sociale medier bedst muligt til gavn for andre og eller til et godt formål. Og jeg kender kun Jack Style. Men jeg ved også, at han har gjort rigtig meget for gode formål. Skal den egentlig bare gå til Jack Style? Ham har jeg sgu også gjort grin med i mit diss track. Den får du sgu, Jax. Og så må I andre lige gøre jer lidt bedre end her står, ikke? Ej, det er også tavligt at sige, når jeg ikke aner, hvad de har gjort. Det kan jo være, at de har været 10 gange bedre end Jack Style. Det er faktisk lidt en mærkelig kategori at stemme på. Men det er selvfølgelig heller ikke noget, der kan måles sådan rigt. Ja, okay, jeg ved det ikke. Det skulle jeg bare trykke, jeg ved det ikke. Vi går videre til årets gamer. Og jeg kender kun to, Johnny Gade og Robin Samse. Hvis jeg skulle stemme på Robin Samse, så er det for en Far Cry 3 video for nok over et årti siden, hvor Robin han skyder en komodovaran lige på den. Hans egne ord. Men jeg bliver nok nødt til bare at gå med Johnny Gade for den her. Det er det eneste, jeg lige har fulgt med i og været underholdt med. Årets upcoming creator. Og der kender jeg faktisk kun Gamer Mikkel og William. Men jeg synes faktisk ikke, William skal have den, fordi jeg synes allerede, han er, altså, som jeg kan se, en af de største på dansk TikTok lige nu. Så jeg synes faktisk, den går til Gamer Mikkel. Den får du sgu. Det håber jeg, du vil bruge. Men nu går vi videre til noget af det største. I hvert fald i min optik. Årets YouTuber. Og jeg kender ikke Natasha Wind. Sorry. Jeg har ikke rigtig lyst til at stemme på Alexander Husum. Var der ikke noget med et læringsforløb, der var rimelig meget kaos med, eller det over et år siden? Det, men ja, ikke lige Husum. Morten Mønster har altid stor respekt for, men han har vist også vundet den et par gange, har han, ikke? Max kunne jeg være lidt mere... Uha. Ej, jeg ved det ikke. Ved I hvad, jeg tror, jeg giver den til Max. Ja, Max får den. Årets Instagrammer, det er overhovedet ikke mit område, kan jeg godt se. Jeg kender selvfølgelig Anders Hemmingsen. Synes jeg ligesom ikke helt fortjener den. Det er det meste at leve på andres content, ikke? Det er meget sjovt det der med, hvor man så skal finde ham. Men ellers er det sgu ikke lige mig. Sine krav har vi allerede stemt på, så jeg synes, den ligger mellem Melissa, Louise, Marlene Hansen. Og okay, jeg kender jo så også Josefine Simone. Og jeg ved ligesom, hvad hun kan diske op med på Instagram. Den får du sgu, Josefine Simone. Sådan. Årets TikToker. Og jeg kender Mathias Bak og William. Men jeg synes, det skal gå til William. Ingen tvivl om det. Årets Twitch-streamer. Og der er kun fire. Er der ikke noget med en lille kontrovers der mellem en af de nominerede med noget... noget vedmel eller et eller andet? Marie Watson. Marie Watson er bare en OG, ikke? Altså, for pokker da. Det kan ikke blive anderledes. Årets content creator. Det er endnu en, jeg valgte at gå helt væk fra selv og lade nogle andre komme til. I den form af, at jeg... stort set ikke har lagt video op i et år. Og jeg synes faktisk, den ligger mellem Broliver eller Paluk og Momme. Jeg synes, den ligger mellem dem. Siden jeg allerede har lagt en stemme herover, tror jeg faktisk, den går til Paluk og Momme, fordi der er eddermame meget arbejde i det content, de har lagt op. Men selvfølgelig, det var også fedt det der med Brolivers vilde rejser, selvom jeg jo altså gør de samme ting et par gange om året. Jeg lægger det bare ikke op nogen steder. Men Søren, du kan jo lige lægge et billede op af dengang jeg var i Sahara. Ej, ved du hvad, det Paluk og Momme. Sådan er det. Og så har jeg simpelthen stemt. Skynd dig at købe en billet til showet. Altså, Simba. Jeg fik ligesom gratis entré til Guldtuben, ikke? Ej, okay. Jeg lavede jo også YouTube dengang. Jeg glæder mig til at se, om nogle af dem, jeg har stemt på, de kommer til at vinde. Lad mig lige vide ned i kommentarfeltet, hvem I har stemt på, og hvor I er uenige med mig. Og så ses vi ellers bare i den næste video. Jeg tænker, at vi skal have nogle videoer op at køre snarest muligt. Så indtil næste gang her på kanalen. Jeg håber, I vil have det godt. Vi ses.